Jeg har været i garnskabet og finde denne her fra Ladybug. Denne her fra Ladybug. Denne her fra Unique Garn. Den her fra Unique Garn, der har jeg en lace, der er farvet samtidig med. Så den passer fuldstændig helt sammen med denne der. Men jeg har ikke nogen laser til denne her. Jeg roder lidt. Jeg har lige hentet lidt garn, ikke? Der ligger også sådan lidt her nede på gulvet. Den der, den har jo sådan lidt gråbase-agtigt. Så tænkte jeg måske denne her. Men jeg tror, at den her, den er for brun og vil æde den der for meget. Så den, og den vil jo slet ikke passe til denne der. Så har jeg en ufarvet hvid fra Ladybug. Eller cremefarvet. Den kunne jeg godt bruge sammen med denne der. Men jeg tror bare, at den vil blive for lys sammen med, altså det vil blive for, ja, for lys. Altså denne her, så har jeg en fra Yarn by Sanders, der ser sådan her ud, som jeg tror, der vil passe rigtig godt sammen med denne der. Den der, der tænker jeg, at bjergkrystal fra Unique Garn kunne lave noget virkelig, virkelig smukt. Men jeg har også denne her fra Ladybug. Ej, den er helt forkert i farven. Men jeg har også denne her fra Ladybug. Men jeg ved ikke. Jeg tror sgu, jeg synes, der er for meget gult i den. Til at det, der er jo ikke. Der er lidt gult i det her. Men ikke meget. Så jeg tror, at jeg vil synes, at der er for meget gult i det her. Ja. Jeg er altså ikke glad for gul. Så jeg tror, og det skal være denne der. Ja. Den skal passe sammen med det. Den der skal passe sammen med det. Så nu skal jeg tage en hurtig beslutning. Hvad skal jeg strikke? La, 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 la. Nu har jeg siddet lidt frem og tilbage. Og jeg har fået det ned. Hvorfor gør den det? Det var det irriterende. Nu. Og jeg blev enig med mig selv om, at det skal være en af de her to. Jeg kan lide dem begge to lige meget, men den her, den er mest sommer, og det er det, som jeg godt vil have lige nu, at det skal være. Og ja, så den skal jeg have vundet op og kommet i gang med. Jeg tror helt sikkert, at de her farver vil spille super smukt sammen.